Det er nemt at starte på Fredericia Sprogskole. Du kan komme forbi os til et kort møde. Det tager kun cirka et kvarter, og så kan du lære os bedre at kende. Du kan bestille en tid her på siden. Du skal på kommunekontoret for at tilmelde dig danskuddannelsen. Du kan bestille tid til borgerservice ved at klikke på linket her på siden. Derefter så ringer vi, eller vi skriver til dig, og så finder vi ud af, hvilket hold, der passer bedst til netop dig. Og så er du klar. Du kan begynde allerede ugen efter. Er du kommet til Danmark for at arbejde eller studere, så skal du nok betale et depositum på 2.000 kroner, før du kan gå gratis på danskuddannelsen. Pengene, dem får du tilbage, når du består dine prøver til tiden. Spørg kommunen, om det gælder dig. Hvis du for eksempel er au pair, så skal du ikke betale. Hvis du skal betale depositum, så kan du gøre det via linket her på siden.